Så nåede vi til Hobbywings Fusion 2.1, hvor ESC'en sidder heroppe i toppen af motoren, og den skal vi til at kalibrere. Og det man starter med, det er, at man lige tænder den, og så holder man knappen nede, til den begynder at blinke. Og man slipper den igen, fordi hvis man holder den nede for længe, så går den i nogle andre modes. Så nu står den der klar til at finde ud af, hvad er neutral position, og så man kan se på fjernbetjeningen, så står den i neutral. Så trykker jeg igen. Så vil den gerne have at vide fuld gas. Den har jeg der. Jeg trykker i bund. Og så trykker jeg på den igen. Så skal den have fuld brems eller fuld reverse. Og så trykker jeg på den igen. Og så er den egentlig færdig kalibreret og klar til at køre.